Hej og velkommen til første sæson 1 og episode 1 til GTA 5 online. Og jeg har min ven med Øsken. Det er ham. Men, hvad hedder det? Jeg er Dave, men jeg er rigtig en dreng. Ja, så vi kører ind i bilen. Vi går lige ind i bilen. Og jeg hedder Øsken Iskold. Jeg skal bare lige skifte brugernavn, men nu hedder jeg Spil James. Men jeg skal hedde Øsken Iskold. Iskold Øsken. Ja, Øsken Iskold er jeg Iskold Øsken. Men nu hedder jeg Spil James. Snart skal jeg hedde det. Ja, han siger, at han havde spilgame, og han snart skal hedde Iskold Øsken. Men hvis I ikke kan finde ham på YouTube, så bare gå ind i min kanal. Og så kan I se ham. Hvad skal vi lave, Øsken? Skal vi tage? Like, abonner og subscribe, alt det shit. Ja, men vi tager hen til lufthavnen og hen til militæret. Vi klipper lige. Vi ses. Hey, hvad så? Så er vi kommet ind i lufthavnen. Og så skal vi hen til min ven. Hej, der skete lige tekniske problemer, men det er ordnet igen. Det er fordi, jeg har ikke ledig plads mere. Men så flyver vi til lufthavnen. Jo, undskyld militær. Undskyld. Swag? Flyv opad. Vi kigger indeni, så vi kan se ham. Ikke helt indeni, men... Øsken, hvordan gjorde du sådan, du kunne se indeni? Jeg tog rundt. Nej, jeg gør slet fra gangen. Men hvordan gjorde du sådan, du kunne se helt indeni? Ja. Jo, det kunne du da før. Ja, det var storflyver. Det er mit flyver. Nå. Ej, så kan vi sgu ikke se sådan, mand. Jeg putter lige et prik. For du flyver helt væk. Det gør jeg ikke. Kan du se den der helt derovre, du kører den anden vej? Ja, jeg skal strege. Jeg skal bare over til Hold. Men hvis den går ud igen, så er det ikke på grund af. Jeg klipper lige hurtigt, så vi kommer derhen hurtigere. Ja, vi er kommet. Ja. Vi skal springe lige om lidt. Om cirka 3, 2, 1, spring! Rulle nu! Jeg fløj helt væk. De kastede missiler efter mig. Jeg kommer nok med en bil. Ja. Men det er fordi tankene sprang på min faldskærm, så den sprang, og så sprang jeg også. Hey, giv mig jeres bil. Fat det over. Og i morgen laver vi en til episode. Hvis vi overhovedet kan i morgen, så gør vi det. Ja, fordi det kan godt være, at nogen af os skal et sted hen eller sådan noget. Ej, jeg kan ikke komme op med så lidt fart. Jeg sagde, jeg ikke kunne komme op. Nå, er du død? Nå, jeg hørte det ikke. Ja, og så skal vi... Når jeg er nu ind. Det er fordi, vi ikke har nok plads. Det er mega sjovt. Det er fordi, når man har taget videoer sådan noget i mega lang tid, og der ikke er nok plads, så skal man nødt til at slette alle billeder og sådan noget, og alle spil. Men fjern lige prikken væk. Skynd dig. Ja, skynd dig. Ja, og jeg har lige slettet helt vildt mange.
Ja, men vi tager lige hurtigt jetfly, hvis vi kan nå det. Fuck, den her bil er langsom. Vi tager lige en anden bil. Ring til din bil. Ring til din bil. Så er kraften bare den her. Nej, vi skal ikke invitere Bastian. Jeg gider ikke. Vi dør hele tiden. Vi afslutter videoen. Nej. Kom lige. Ja, vi afslutter videoen hernede. Nej. Her. Hvad skal vi invitere? Skynd dig godt i min. Nå, er du ikke kommet ind endnu? Vi skal ikke invitere Bastian, vel? Jo. Vi siger, hvor vi kan ikke komme invitere Bastian. Hvad sagde du? Vi gør det ikke. Fuck, det er en lortebil. Hvordan fanden kan en bil springe? Fuck, mand. Den er lort. Jeg ringer til min bil, men jeg gider ikke vente mere. Jeg tager bare min egen. Jeg klipper lige. Ja. Så har jeg lige fået min bil. Den er 1000 gange hurtigere. Ja, jeg mener, den er 1000 gange hurtigere. Jeg kan ikke se, hvor hurtigt den er. Ja, måske, eller laver vi video til hans kanal. Ja, vi kommer ind nu. Og den springer ikke, håber jeg. Ring til Lester. Tag min bil og kør væk. Ja, tag min bil og kør væk. Bare tag den. Bare tag min bil og kør væk. Kom nu, please. Åbn nu den fucking dør. Jeg fik, men jeg tror ikke, jeg kan overleve. Wow. Hvor er de blikker? Nej. No. Jeg fik grøn. Nej. Ja, men det var det for første episode. Like og skriv ned i kommentaren, hvad vi skal lave i næste episode i GTA. Ja, vi ses. Subscribe, det er helt bitch, motherfucker. Jo. Ja, man. Alt det der shit, motherfucker. Ja, nu skal. Ja, like, abonner, alt det shit, motherfucker. Jo.